Hej så. Det her er en introduktion af Boogies. Boogies er et socialt, men alligevel anonymt dansespil til børn og teenagere, der gerne vil lære at danse. Det, som er ret fedt, det er, at vi gamificerer det her med at lære at danse, således det er sjovt at lære det og være aktiv. I videoen der har jeg brugt klip fra Boogies, hvor vores ambassadør danser med den, men jeg har også indsat skærmbilleder, og det er simpelthen for at holde det kort. Så ja. Du starter med at møde Boo, som er din dansemakker i Boogies. Så vælger du, hvem du gerne vil være. Du er fuldstændig anonym, når du spiller Boogies. Så ser du et trin, som du lærer at danse. Du får en scanning. Du får en masse point. Og så vælger du det skin, du gerne vil bruge til at lave din video. Vi skal i gang med at danse, og du kan sætte tempoet ned på trinnet, når du vil lære det, og du kan også få råd af en professionel danser. Så gør du dig klar. Du bliver scannet. Og det her, det er Rosemarie, vores ambassadør, der danser. Danse, danse, danse. Og så får du dit point. Mega fedt. Du rykker op i niveau, og du får en kiste. I denne her kiste, der kan være skins, der kan være musiknummer, og der kan være dansetrin. Bam! Du fik Sega. Så nu skal du altså vælge, hvilket skin du gerne vil have på din video. Og det betyder, at når du deler din video, er det aldrig dig, man ser, men det er din skin-video. Vi går videre til vores præmiesamling. Det er herinde, du kan finde alle dine skins, dine musiknumre og dine dansetrin, som du kan danse fuldstændig frit med og selv bestemme, hvordan du vil danse med. Din danseplan derimod, der har vi lavet et lille forløb til dig, hvor du får danseopgaver, som du skal løse. Det gør du sammen med venner, så du kan danse med venner eller mod venner. Du kan også vælge at danse mod en bot eller med en bot. Og tada! Vi vandt. Mega fedt. Så får du en kiste, og godt klaret. Det sidste, det er vores like battle. Her der er du anonym, når du lægger dine videoer op, og så kan andre stemme på dig. Man ved ikke, hvem man stemmer på, før man har stemt. Det næste, der sker nu, det er vores ambassadør, som præsenterer like battle for dig. Jeg er vild med at danse, og Boogies er den perfekte app til at udforske forskellige dansestiler. Jeg var helt vild med ideen om like battle, hvor man kan se forskellige danse og give likes. Det er super sjovt at være med til at afgøre, hvem der er bedst, og man kan endda vinde fede dansetrin, skins og musik. Appen er nem at bruge, og der er altid noget nyt at se. Prøv det!